Ja, jeg sidder her med medejer af Expedit i Ølgod, Kurt Møberg. Kurt, der er noget med, at I har fået en ny svend. Det er faktisk en, I selv har udlært, en motorcykelmekaniker. Kan du lige fortælle lidt om ham? Jo, det er, han hedder Mathias Christensen. Ja. Mathias, han er lige blevet udlært, og vi er faktisk rigtig glade ved ham, og han har faktisk fået topkarakter, som hedder 12, og det er jo ikke noget, man bare lige får, så ikke man er dygtig. Så vi har valgt, at han skal blive her fremover. Ja. Og hans arbejdsopgave primært, hvad bliver det i fremtiden? Jamen, det bliver alt reparation inden for motorcykel, altså service og også skader, og ligesom alt, dækker alt på en motorcykel. Ja. Jamen, sådan noget som moderne motorcykler i dag, stiller det store krav også til skolemæssige kundskaber? Ja, det gør jeg faktisk. Det kræver faktisk, at man kan i hvert fald minimum engelsk eller tysk. Fordi testeren kører på alt, kun engelsk eller tysk, og det vil sige, at jamen, det kræver faktisk en rimelig god karakter inden både for læsning og regning og hvad det ellers hører sammen med det. Ja. Så jeres forventning også til motorsæsonen, den er positiv? Ja, den er rigtig positiv. Vi har ikke faldet så meget de sidste mange år som mange andre. Vi har faktisk holdt os på et stabilt plan. Ja. Så det skulle gerne helst blive ringere, helst lidt bedre. Ja. I må have en god sæson. Selv tak.